Jeg beklager, jeg står med en snue her. I dag der behandler vi B93, forslag til folketingsbeslutning om at give en officiel undskyldning til de 22 grønlandske børn, der var en del af Grønlands eksperimentet i 1951. Den danske stat har tvangsfjernet børn. Det er en krænkelse af deres rettigheder. Det er uomtvisteligt. Et faktum. Canada gav en undskyldning i 2008 til landets inuitter, der blev tvangsfjernet og sendt på statslige kristne kostskoler. Og Australien har givet officiel undskyldning også til deres oprindelige befolkning, som blev tvangsfjernet fra deres familier og anbragt hos hvide familier. En del af den assimilation, som har været en tankesæt hos alle de gamle kolonimagter. Og det er med stor ydmyghed, jeg står her i dag. Et, fordi Grønlands eksperimentet har haft store konsekvenser for de berørte børn og for Grønland som land. To, fordi der er tre af de nulevende børn her i dag. Og jeg havde faktisk svært ved at holde tårne tilbage, da jeg stod og talte med dem tidligere. Og det har jeg, fordi for det tredje, hver gang vi tager de her emner op, og det er vigtigt, at vi gør, så er vi også med til at genudsætte ofrene og deres kroppe og deres sjæl for de traumer, som de engang har været udsat for. Og når man så skal stå og høre på, at vi fra statsligt hold benægter at tage ansvar i de her historiske fejl og overgreb, tage ansvar, der hedder undskyld, til en forsoning, så sår det mig dybt. Og jeg blev fyldt med afmagt og vrede. Naturligvis, og især på grund af de børn, der er til stede i dag, som nu er voksne, men har levet med konsekvenserne hele deres liv. I 2017 kom Institut for Menneskerettigheder med en rapport, der viser den omfattende diskrimination, som grønlændere stadig oplever i dagens Danmark, en del af vores postkoloniale omstændigheder. Så nej, kolonitiden er ikke slut. Og nej, man kan ikke have en forsoning uden at sige undskyld. Er der nogen af os, der lever i et parforhold, hvor vi mener, at hvis vi har gjort noget forkert, at så kan vi komme videre uden at sige undskyld? At man så siger, at nu er der gået så lang tid, så det ikke er relevant længere. Det er der jo heller ikke nogen, der vil købe i noget parforhold. Og det er så tit, at jeg oplever danske politikere tale om rigsfællesskabet som broderligt, søsterligt, familiært. Men når det kommer til at anerkende de menneskelige omkostninger, der har været ved, at vi har været en kolonimagt, så kan man ikke tage det ord, det ene ord, i sin mund. Det er der mange andre stater, der har gjort. Og jeg synes, det er skammeligt, at vi ikke kan finde ud af at gøre det i Danmark. Så på vegne af Alternativet og vores mandater i Folketinget, vil vi gerne sige undskyld. Og vi vil arbejde for, at det også bliver anerkendt fra den danske stat. Undskyld. Det var ordene.